Hej folkens! Oh, hej folkens! Velkommen til et lidt anderledes video på Robin Samse. Vi blev nemlig spurgt af Epic Games, om vi havde lyst til at prøve at spille lidt Paragon. Og det så vi egentlig meget interessant ud. Altså, det er et meget usædvanligt spil, som vi ikke har prøvet at spille på kanalen før. Men vi vil i hvert fald sige rigtig mange tak for, at vi kunne få muligheden for det her. For også det her er en... lige husk at nævne, at det er en betalt video af Epic Games. Ja, vi er gode til at sige sådan. Af Paragon. Ja. Men det skal ikke ændre noget på, at vi vil gerne prøve at vise det lidt. Og den her video her, det er nemlig et MOBA der. Hvis I nogensinde har prøvet et spil så som LOL, eller Dota, eller Heroes of Nero, findes det overhovedet længere, det ved jeg ikke. Generelt mange af de her ret kendte spil på den måde. Alle de her MOBA-spil, hvis jeg prøvede det, jamen så vil I genkende mange tingene. Hvis I ikke har spillet ret mange MOBA-spil, så kan det måske være lidt svært lige at sætte sig ind i. Men jeg skal nok prøve, vi prøver den her video at vise det lidt, og lige vise lidt, hvordan det fungerer. Så fordi det... vi ved, mange af jer kommer til at være sådan lidt, okay, jeg forstår slet ikke det her spil her. Men det er slet ikke så slemt igen, det ser meget kompliceret ud, men... Det er faktisk ikke så svært, så slemt igen. Men vi vil prøve også at give jer en guide om, hvordan det her kommer til at fungere, fordi ja, som sagt, det kan blive lidt kompliceret, men alligevel ikke. Det er ikke så slemt, som man tror, det er. Nej. Så jeg synes bare, vi skal prøve at tage en runde, og i løbet af runden, der vil vi prøve at guide jer igennem de forskellige ting. Prøv at vise lidt bare basic, hvordan spillet fungerer. Og så kan I så simpelthen spille måske noget for jer. Så vi prøver bare solo mod computer. Og meget god grund til, vi har ikke lige lyst til player versus player, vi har ikke spillet det spil ret meget igen. Så vi prøver lidt at spille kun mod bots. Og ja, generelt, prøv lige at prøv lige koldt vand i blod, det er ikke så slemt igen, som det ser ud. Så ja, jeg får lov til at vælge først, så jeg tager en, jeg har prøvet før, og som jeg ved, hvordan man styrer. Jeg tænker, vi starter med en karakter, der nok er den mest basic, og en af dem, der er rigtig nemmere at starte. Så vi tager en lille Murdoggy-doggy. Murdoggy-doggy. Jeg kan lige have de der skins der. Wow. Den røde var sej. Ja, det var ærgerligt, men dem har vi ikke. Okay. Det er ligesom alle mulige andre MOBA-spil, man vælger sine heroes, og man skiftes. Så den første vælger, så vælger de to næste, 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 så vælger den sidste. Så med andre ord, du skiftes til at vælge og sådan noget der. Det er så for at sørge for, at man sådan kan vælge nogen, hvor man kan tænke, okay, ham der kan gå imod, og så kan de andre vælge nogen, der skal gå imod den anden person og sådan noget der. Det er også for at undgå, at folk bare siger, instant, så den vil jeg være, så den er, men vi har ikke brug for dig. Der er der sådan lidt taktik i det her på en eller anden måde, med hvilken karakter man skal vælge. Det er sådan noget, man lærer med tiden. Ja, jeg vil sige, det lærer man jo ikke lige nu, fordi lige nu der er vi jo rimelig noob til det her. Men, hey. Vi vinder mod computerspillere, så det er godt. Det er altid noget. Det er ikke helt galt, så. Godt. Så nu er vi klar til at komme ind i selve kampen. Og nu kommer vi ind i selve spillet. Og ja, der kommer meget på skærmen på en gang, så... Der sker mange ting. Men der er mange ting, man lige skal holde styr på. Men det er flot. Det er et pænt spil. Det er det. Ja, det er ufatteligt pænt spil. Altså, det er helt altså, sindssygt pænt. Bare glæder til, at den her bane kommer frem nu. Den er virkelig, virkelig pæn. Man kan godt se, at det her er Epic Games. De har jo den her Unreal Engine, og man kan godt se, at det er det, der er blevet brugt til at lave det her spil, fordi det ser virkelig, virkelig, virkelig pænt ud. Ja, det må man i hvert fald give. Og så, ja, I kan allerede se, nu er der en masse ting på skærmen. Og nu skal vi lige tænke, inden vi begynder at løbe, men så skal vi vælge nogle kort. Egentlig, I skal ikke tage så meget af det her. Det er faktisk bare items på en anden måde, end I kender. Så hvis I nogensinde har spillet MOBA-spil før, så ved I, hvad items går ud på. Og der er det egentlig basically faktisk bare items i form af kort i stedet for. Og den kan man så samle på og lave sin egen kollektioner af ting, man gerne vil have. Så det er ligesom, at man vælger selv, hvordan man gerne vil kombinere de forskellige items, og hvilke items, man gerne vil have. Ja, sådan, hvordan man gerne vil customize sin måde at kæmpe på. Og det er en meget, meget dyb ting, og det vil jeg slet ikke gå særlig meget ind i igen i den her video her, fordi det er noget, hvor man kan bruge ufattelig meget tid, hvis man har lyst. Men på samme måde, den er ikke pæn. Se, det område, det er mega pænt. Det er mega, jeg elsker de der blomster, der er de mega fæne. I kan også se de her små her, ikke? Det er vores minions. Det er vores minions. Den kender I nok også fra sådan nogle type spil. Det der er, da hvis vi ser kortet over i toppen til højre, der har vi et kort. Og der kan vi se, hvor alle personerne er, og hvor de her... Nå, han gik derned. Han smuttede. Han kommer nok efter mig lige om lidt. Men der kan I se, hvor alle de forskellige personer de er. Yes. Og hvor de forskellige hold har deres ting. Jeg kan godt se det her, det er robotter. Wow, hvordan misser jeg det der? Lige før kunne jeg ramme, hvad er skud ramt? Og det er ligesom meget sådan simpelt, det der med at se de kunder, når det bliver rødt, så ved du rammer personen. Så ved du, at du i hvert fald kan ramme den, fordi så er du tæt nok på. Ja, det er sådan meget simpelt. Ej, hvor skyder ham mere langsomt i starten.
Jamen ja, vi skal i hvert fald have dræbt minionsene, og de karakterer, der er foran. Generelt alt det, der er orange. Så det, det går ud på, det er, at vi skal selvfølgelig nakke de andre. Det er selvfølgelig ikke så nemt, hvis du spiller mod online-spillere. Der vil vi altså få tæsk. Ja, så det er derfor, vi starter med computer, og så er det nemt for alle også. Men det, som der så sker nu, det er, vi skal dræbe de her minions her. Og det skal vi gøre, så vi kan skubbe vores minions fremad. Fordi det, vi gerne vil gøre, det er, at der er det her tårne her. Det der tårn der, det skyder nemlig, og det er ekstremt aggressivt, og det kan smadre os på ingen tid. Vi kan næsten ikke tåle noget, for det, noget skade for det tårn der. Men det kan, men vores minions, de kan bruges lidt som noget kanonfoder. Au. Åh nej, det er ikke så godt det der. Det er ikke så godt. Og det her er også, hvad kan man sige, mens vi skal lige i gang med at spille, så er der også en meget vigtig detalje at sige, at det handler om i hvert fald ikke at dø. Fordi hvis du først dør en enkelt gang, så har du stort set buffet det modsatte hold. Ja. Så er det sådan, hvis du vil dø, så løb væk. Ikke lad dig selv dø, fordi det tager længere tid for dig at blive genoplevet med tiden, jo flere gange du dør. Og samtidig med, så får de andre spillere en stor bonus ved at dræbe dig. Så du har virkelig ikke lyst til at dø, så det så hvis, så hold dig selv i live. Ja, så hvis du vil dø, så hellere løb væk, i stedet for at prøve at gå til angreb, til du dør. Okay, så nede i venstre hjørne, der kan I se, der har jeg sådan nogle mærkelige tal og sådan noget. Det er mine items, altså min kort. Og nogle af dem kan bruges, nogle kan ikke bruges. For eksempel, jeg har en mana potion og en health potion. Og nede i højre hjørne, der har vi mine evner. Og der kan vi se, der har vi min Q-evne. Det er sådan en, den hedder box shot. Det er sådan en, hvor jeg sådan kaster ting. Kaster sådan ting, der skader. Og min anden evne, min E, det er sådan en mine, jeg kan lægge her. Og den sørger for at stunne folk og skade. Det er et slags spil. Og så er det nok den stærkeste ability, man har. Ja, det er ens ultimative ability. Og den kan man først unlock i level, jeg tror det er 6. Og det er så forskelligt, hvad for nogle abilities det er for hver karakter, man har. Ja. Så din ability på R, det er, at du sniper, og det skader virkelig godt. Og jeg ved ikke, om I kan bemærke det, men hver eneste gang jeg dræber en fjende, så kommer der sådan nogle små dimser der på jorden. Så nogle små appelsiner. Ja, så små appelsiner. Så små orange klumper. Det er noget, der hedder amber. Vi kalder det appelsiner. Okay, så kan noobbot der. Mange tak. så vi kan se, at hver eneste gang de dør, så smider de sådan nogle små appelsiner her. Og det gør, det er, det får vi, det er egentlig det samme, hvis I kender MOBA-spil. Så er der jo normalt guld. Det er lidt ligesom guld, det her. Og så som sagt, når man så nævner MOBA-spil, så er det for eksempel spil som LOL, Dota, så hvis I kender nogle af de spil, så kan I nemt relatere til og det her. Ikke, det er jo ikke en dårlig ting, det er jo bare sådan, genren er. Ja, det er sådan den der lidt avanceret spilgenre. Okay, jeg vil rigtig gerne have en ekstra af de der power der. Ja, så du kan komme op på 10, det kan man se. Ja, hvis vi ser nede i bunden dernede, der er der, hvor meget power, eller det hedder card power. Det er egentlig, hvor mange items man kan få, og man kan have. Mm. Og hvis du har 10, så kan du unlock noget godt. Så kan man fuld upgrade en item. Ja, det er sådan det var. Ej, kan jeg ikke lige nå at skyde ham der? Jeg kan godt lide partiklerne, det er pænt. Og det var den sniper ting, som vi nævnte før, som hvis vi skal trykke på R, som er hans ultimative ability. Så. Det er virkelig forklaret alt det her lige nu, og det der er nede, fordi det er en helt anden verden af det, end basic-spillet. Så fik vi lige en jeg skal ikke løbe hele vejen. Man kan trykke B for at komme tilbage til sin base, så kan vi nemlig købe nye ting og så videre. Så vi kan komme videre med at så bekæmpe de her baser og vinde spillet. Og vi har ingen grund til at den der, fordi alle robotterne, de gør det der for dig, de gør det. Så vi tager den her, der hedder Rift Magus Scepter, den vil vi gerne have. Den giver os nemlig mere damage, og den gør samtidig med, at vi har en større chance for at lave critical hits. Og så opgraderer vi den nu med ekstra crit chance, ekstra damage og ekstra crit chance. Så nu har vi en item, der gør os virkelig meget bedre, end vi var før. Ja. Og det er det, det går meget ud på at sørge for. Og der kan vi også se op i top, hvis vi kigger på kortet, kan vi også se, der går et par stykker rundt deroppe, der går der faktisk over i højre side. Der har vi lige nu faktisk ikke nogen til at løbe rundt og beskytte området. Det her område er også pænt, nu er det røde blomster. Det er virkelig, virkelig pænt, altså spillet er ufattelig pænt der. Det er altså virkelig meget. Det er virkelig imponerende, hvordan det her spil ser ud. Ja. Men det er, altså det er meget basic, vi skal bare have vores minions fremad.
Så vi kan gå ud og smadre deres turret, altså deres, hvad kan man sige, deres defense. De har sådan en deres defense. Deres forsvar. Ja, deres forsvar. Og det kan vi gøre ved at få dem her fremad. Og vi kan jo smadre meget bedre end de smadrer. Og se, der har vi ham der. Der har vi banditten. Vi er nødt til at få fat i banditten. Hvad er det, han hedder? Han hedder et eller andet mærkeligt. Så. Han hedder Harvitzer. Harvitzer. Nu Harvitzer. Godt, og så skal vi... Kunne se, den der krystal skal vi smadre. Kom her. Det stod til det, okay. Base lige går mest ud på. Den er så overpowered, den er så overpowered, den der. Fordi de der robotter der, for eksempel, man kan jo lige nå at undvige dem. Men det gør robotterne ikke ordentligt. De er ikke særlig gode til det. Du kan se, nu har vi masser af robotter over. Og det tårn der vil altid prøve at smadre de her robotter først, ved mindre du angriber en af fjenderne. Ja. Så vi kan bare få lov til at stå og smadre dem her nu. Og det kan vi så se, den bare oppe i toppen, der kan vi se, at der er 4 minions på lige nu. Så vi ved lige nu, der er 3 nu, så vi har stadigvæk en lille smule. Åh, nu skal og vi passe på. Og nu er kun 1 tilbage. Fordi den begynder at smadre os, og den skader. Se, den skal man helst løbe væk fra, hvis den begynder at skade en, ja, fordi den dræber en rimelig hurtigt. Den var begyndt at få lyst til at skade mig, og det har vi virkelig ikke lyst til. Så. Det var sådan noget, jeg tænker minions, så kan jeg ikke være med at tænke på minions. Nej, det kan jeg heller ikke. Jeg tænker altid de små gule minions. Åh oh, nej, der er en, der begynder at bruge alt med på dig. Kom her. Så. Ja, bare stå og smadre minions, det er en god idé. Jeg går bare helt og med at smadre de minions. Fordi det er også det vigtigste at smadre, men ikke dig. Se, jeg nakker ham med trappen, wow. Altså, bare roligt, så nemt her er det ikke, når du spiller online. Nej, det her, det er... Det kan man godt kalde easy mode, det her. Ikke engang easy mode, det begynder mode. Det her, det er begynder level, det her. Men det er også en god måde at lære at spille spillet på. Fordi man kan se, som sagt, der er mange ting, man lige skal huske på og sådan noget, men... Jeg tror, det er noget, man kommer til at lære med tiden, og det gør man også for eksempel med mobilspil generelt, som LoL og Dota og sådan noget. Så det er meget typisk, at det er rigtig svært at sådan starte ud med. Åh, vi fik... Men når man kender til tingene, så bliver det sjovere. Ja. Det her spil her, det første gang vi spillede det, de har lidt, de skal arbejde lidt på, hvordan at selve spillet det er, du ved, præsenteret. Men for eksempel, hvordan det her menuerne ser ud og sådan noget, de er en lille smule svære lige at regne ud i første omgang, synes jeg. Ja, men man lærer det med tiden. Det er også derfor, vi prøver at guide jer til det her, fordi det er ret vigtigt at sådan finde ud af, hvordan man sådan får det hele til at fungere. Fik vi egentlig forklaret, hvorfor er det overhovedet, vi gerne vil fremad? Jamen det er fordi, vi vil, nu har vi smadret der tårn, så nu kan vi gå endnu længere fremad. Og derover der er der et tårn mere, lige her. Ui. Og derover der er der det, der hedder en inhibitor. Og det, den gør, det er, at den sørger for, at vi ikke får super minions i vores, i den her lane her. Så hvis vi får smadret den derop, så får vi super minions. Og det er rigtig, rigtig godt. Det vil vi gerne have. Det vil vi rigtig gerne have. Så den vil vi selvfølgelig gerne opnå. Jeg synes godt, at karakteren har sådan nogle sjove navne også. Ja, det har de. Ja, så det her, det er en helt anden can of worms. Det her, det er det, man kalder junglen. Og det gør man ikke, fordi at man er jo lidt gemt herinde og sådan noget. Det er lidt et andet område. Det er sådan lidt det mystiske sted, hvor man kan få lidt flere ting. En mulighed for at kunne sådan booste sig selv lidt mere, ved at bekæmpe de her små områder i junglen. Så det er så det, vi skal prøve lige nu. Det er at gøre sig selv stærkere. Så. Jeg ved godt, jeg er faktisk lidt for svag til at slå dem her teknisk set, men det du gør ikke noget. Du har ikke meget liv. Jeg skal alligevel tilbage lige om lidt. Fik vi nogensinde nævnt, at den grønne bar det liv, og den lille bar det mana? Ja, det er mana, hvor meget mana man har. Hvor meget mana-grød man har. Mana-grød? Og man kan se, at man kan så undvige faktisk ved bare at gå rundt om, så undviger man de her små her. Det er faktisk meget smart. Sådan der. Så level up igen. Og så fik vi et lille buff, som gør, at vi bliver en lille smule bedre og sådan noget. Så det er rigtig godt. Ja, og så går Sviske så som sagt tilbage til basen, og det sker sådan meget langsomt. Det er meningen sådan, så de kan faktisk, fjenderne kan faktisk nå hen og smadre dig, så de kan gøre at sige, nej, du skal ikke smutte, det kan du godt glemme. Hvad vil vi have? Vil vi have? Den der, det der scepter der. Agoran scepter. Det scepter der, det gør, at vi kan få ekstra boost, så vi kan skade ekstra, når vi laver critical hit. Og det vil vi rigtig gerne, for det gør, at man begynder at skade åndssvagt meget. Det vil vi rigtig gerne. Så det er egentlig det basic gameplay, at vi skal have skubbet de her 3 omgange af minions, skal vi have skubbet lige ud over til deres core, og så skal vi smadre den. Og når vi har smadret den, så er vi vundet. Så er vi glade, så er vi lykkelige. Og det er sådan, man vinder spillet. Det er egentlig sådan, man vinder spillet, ja. Så kort sagt, handler mig over til at bage, så ødelægge deres kern. That's it. Ja, det er egentlig meget simpelt. Det er lige den korte måde at sige det på.
Så lige nu der så skal I gang med at finde de der små områder igen for at booste sig selv. Fordi I kan se, prøv at se hvor meget jeg får af de der power der. Jeg fik 380 for en enkelt fjende, hvilket er rigtig, rigtig meget. Og det er derfor man kan gå rundt den her jungle. Plus, prøv at se, nu går vi rundt hernede. Der er en fjende deroppe, ham kan vi lige komme og give en lille overraskelse. Kan vi give en lille surprise? Så det der skete med Sviske lige før. Se. Han står dernede, han tror han er helt alene. Han tror bare han er så klog. Åh, du vil snipe derfra. Nå, okay. Jeg ved ikke, skal jeg snipe herfra? Det kan du godt prøve. Prøv se, han er næsten død nu. Så meget. Han er næsten død nu. You can't get him. Så, farvel. Den karakter, du styrer, er virkelig OP, synes jeg. Det er virkelig fedt, og det værste er, at den har faktisk uendelig range, så du kan faktisk skyde ham, selvom han er deroppe. Det er det værste. Til gengæld kan han jo nemt undvige det, hvis han er så langt væk. Ja. Men det er alligevel rimelig imponerende. Præcis, vi får meget hurtigt level op lige nu, fordi nu begynder vi at skade fjenderne sådan her. Ja. Og så sørger vi for at være den sidste, der slår dem ihjel. For så får vi en bonus. Vi gør sådan her. Sådan der. Så hvis I har nogensinde prøvet en anden MOBA-spil, så vil jeg tro, I allerede synes det her, det ser meget bekendt ud. Ja, det er nok ikke helt nyt for nogen af jer, lige præcis den her genre her. Måske stil, men ikke genren. Oh. Så ja, det... Men man kan sige, at der skal jo være plads til alle typer spil på Robin Samsø. Ja. Sådan, det er jo meget anderledes spil i forhold til det. Det er meget anderledes spil, men jeg synes faktisk, det så rigtig, rigtig godt ud, da jeg så det. Altså, jeg synes også, det der sådan fangede mig mest, det var sådan, hvordan hendes lignende så ud. Det var mega pæn. Og så tænker vi kommer også til at lave en anden video her senere, og der tænker vi på at så tage en runde, hvor at jeg også spiller med. Ja, hvor vi spiller sammen. Ja. Åh, jeg skal væk. Så der, kunne se, nu skød den mig en gang det tårn der. Altså, så, det er lidt dumt den der jo. For jeg skader så åndssvagt meget lige nu, så den skal ikke engang, den skal bare væk. You can do it! Jeg kan tage to på en gang, altså, nu. Det er så vildt, den her! Jeg kan se, det er bare, den er så virkelig åndssvagt god, den der. Så hvis I også gerne vil se en ekstra video, hvor at jeg også er med, så må jeg også gerne skrive i kommentaren, fordi så kommer vi i hvert fald til at lave anyway. Og fik jeg også, jeg fik faktisk ikke sagt en ting. Hvis I gerne vil prøve det her spil, og det med, det her det bliver, ja, det her det, jeg tror det bliver et gratis spil for den sags skyld. Men der kommer i hvert fald en open beta, hvor alle kan spille med. Lige nu er det nemlig kun få personer, der er blevet inviteret, der kan spille. Ja. Og vi er nogle af de heldige. Det er vi nemlig, så... Der er blevet inviteret til det. Men hvis du gerne vil prøve det, så den 16. august, der kommer spillet. Gratis. Sådan at alle kan prøve det. Helt gratis. Vi har et link nede i bunden i beskrivelsen, hvor I kan gå ind og finde det. Og se, nu har vi en Hippodon her. Det er den her, der sørger. Hvis vi smadrer den, så får vi super... No. Ups, jeg har ikke set, at vi ikke har nogen minions. Og det er igen den her med, nu har Sviske ikke meget liv, så nu er det bedst for ham at holde sig lidt mere passiv. Ja, nu skal jeg faktisk... Jeg skulle teknisk set næsten smutte tilbage nu. Men husk at skrive i kalenderen, hvis I har lyst til at spille det her, så er det den 16. sagde du? Ja, den 16. august, der kommer det her, hvor alle kan spille det. Ja, og det synes jeg i hvert fald, I skal prøve at give et forsøg, fordi det... Ja, det står en FK, eller hvad? Epic! Jeg kan lige da, hvor han siger det. Ja, så går vi lige tilbage til basen. Så nej, jeg ændrede lige webcamet, så jeg ikke var så mørk. Okay, det vi gerne vil have nu. Den her skal vi lige upgrade færdig. Nu giver den ekstra crit bonus, hvilket betyder, at nu begynder vi at skade langt ude meget. Og du kan se, at der er meget med de her items og sådan noget her. Vi har kun nogle få nogen, men man kan så bagefter senere hen få fat i mere. Se, jeg vil egentlig gerne have en til af dem der, for at få endnu mere critical damage. Så nu begynder vi efterhånden at kunne lave så meget, næsten hver eneste skud vi laver bliver critical. Med andre ord, vi kommer altså til at skade. Vi kommer til at så rigge det her rimelig meget. Okay, ja, som ham sagt, dernede, ikke? Så kan jeg også se på sådan i top med kortet. Det er jo faktisk der, vi skal hen, basically. Sådan i top med kortet. Helt op. Ja. Det er der, hvor vi er bekæmper det hele, så vi kan vinde. Så det er et meget sjovt spil, og det er faktisk ikke så slemt igen. Det ser meget, meget svært ud i starten. Det må jeg indrømme. Altså, vi blev virkelig forvirret. Men når man lige har prøvet det en lille smule, så er det faktisk ikke så slemt igen. Mm. Det de, har, de har lidt arbejde at lave på det, men det er jo også noget, der ikke er færdigt endnu, så... Men i forhold til, det ikke er færdigt, så er det alligevel stadig meget imponerende, må jeg indrømme. Så, De derovre, de der... De skal dø, dem derovre. Det var da ikke pænt sagt. Jo, det er. Nej, det er synd.
Det var bare den der overraskelsesangreb der. Det er så cheap, du bare kan undvige på den måde der. Giv mig den der. Den vil jeg gerne have. Det er red buff. Bonus damage. Nu skal vi lige over de der over, ikke? Prøv at se, de står lige præcis. Der var lige en af buksene ability der. Det stod lige til lige at nakke. Har du nogensinde vist dit højreklik også? Nej, det har jeg faktisk ikke. Jeg synes ikke, dit højreklik er særlig godt. Så kan jeg sådan skubbe folk sådan her. Så det er sådan en, der bare lige pusher dem bare sådan væk med jer-agtigt. Det var lige det sidste angreb, som Svisk også kunne med hans karakter. Så, og nu er der allerede en, der er mod dig. Du rækker ham jo fuldstændig. Jamen, jeg også bare ikke gå imod en kamp. Det er fordi problemet er, at robotterne ved ikke, at man skal lade være med at gøre noget, hvis man vil dø af det. Fordi det at dø er så dumt i de her spil her. Man skal virkelig bare prøve at holde sig i live. Så, nu er der endnu en af de der, vi skal erobre. Nej! Du skal måske løbe væk. Nå, du skader dig ret meget. Jeg troede, den ville have skiftet. Og nu kan man se, at der er 6 minions på det her punkt her. Ups, jeg kom til at skyde en fjende. Hvis måske skulle tage lidt tilbage. Væk. Ja, og som sagt, det er ikke en god idé at så dø i det her spil, fordi du kommer til at fortryde det, og du kommer til at buffe det modsatte hold, hvis du dør. Det er ikke så godt. Please, han ikke så mig. Det gjorde det ikke. Og det der, som han gør nu, det er, at han er usynlig, og det er et smart sted at så teleportere væk. Ja, der er sådan nogle små steder, hvor man kan gemme sig, fordi at der bliver man usynlig. Og det er rigtig, rigtig smart. Ja. Sådan der. Så fik vi lige mere damage. Sådan vi skader mere. Så nu jeg kan lige Sviskes taktik, det er bare, vi skal skade mere. Jamen, det er rigtig, rigtig godt at komme til at skade rigtig meget. Derovre er det ikke de der to der, de skal virkelig bare dø. Det var sådan, at vi skal dø, vi skal skade mere. Ikke sådan noget med at hjælpe det andet hold, fordi man er jo 5-5 på holdene og sådan noget, men det er bare, vi skal bare skade mere. Sådan er lidt, når man spiller mod robotter, så kan man godt sådan spille lidt solo. Ellers så gælder det også meget om at arbejde sammen jo. Det er meget et teamspil også. For eksempel, prøv at se på kortet. Hey, der er én person, der går helt alene derovre. Skal vi ikke prøve at løbe op og nakke den person? Og så kan man tænke sådan, ja, det kunne være godt. Oink. Ja, jeg fik faktisk ham der. Ja, du gjorde. Jeg synes, en af dem, når de sådan prøver at bekæmpe dig, så ligner det nærmest, de danser, synes jeg. Ja. Han lignede mega meget, der dansede. Men I kan godt se, det her spil her, at selvfølgelig... Jeg er begyndt at forstå spillet, hvordan det er. Og så er det sådan lidt for nemt mod robotter. Så mod lige præcis, når du spiller solo. Hvis du spiller robotter mod spillere, hvis du spiller co-op, så er robotterne faktisk en lille smule bedre. Ja, så er der lidt mere udfordring. Så de er ikke helt dumme, så er de faktisk sådan rimelig decent. Når det bare er helt solo, så er det som om, at de lige giver dig lidt hjælp. Au, hvad med det der? Det er også en af dem, der hedder noget blue et eller andet. Gå med dig. Du kan godt glemme det. Nej! Du har ham næsten, så skal... Nej, han begynder at få mere liv! Nej, han begynder at kunne løbe! Det kan godt være! Så! jeg synes, du har ikke meget liv! Ja, jeg må hellere lige bruge den der potion, jeg har. Jeg tror også, det er en god idé at bruge den. I det hele taget har du heller ikke særlig meget mana. En lille smule. Jeg har ikke så meget mana-grød. Mana-grød? Hvorfor mana-grød? Det er fordi, det hedder de. Det er mana-grøn. Og så laver man grød ud af det. Ja, ligesom havregryn. Havregrød. Havregrød. Jeg tror faktisk aldrig, jeg har smagt havregrød før. Så, nu får vi smadret den her. Og det der sker nu, det er, at nu har vi smadret den her lige om lidt. Så får vi super minions. Det lyder bare så vildt. Ja, det er de også. De er meget bedre end de normale. Og det er jo en god ting, når man skal over til det sidste sted jo. Som er deres core. Det er deres kerne, og den har de altså ikke lyst til at miste. Fordi hvis de mister kernen, så taber de. Så det, der er de virkelig ikke lyst til at miste. Det kan vi ikke have. Ups. Du skyder mig i jorden. Nej. Hvis du skal... No! No! Løb. Du har næsten ikke noget tilbage. Og hvis I... Jeg ved ikke, om jeg har set det nede i bunden, der er der sådan en bar, den viser, hvornår man kan begynde at løbe, og jeg kunne ikke løbe endnu der. Den allernederste ting på baren. Ja, kan du se, det lader mig til. Man kan godt se, at det her det er computerspiller, fordi en normal spiller ville aldrig have ladt mig løbe. De vil løbe efter dig. Fordi man kan for eksempel tænke på, at den her evne her, jeg har,
hvor man skyder helt langt. Den havde jeg jo brugt, hvis jeg så en, der var ved at løbe væk. Så kunne jeg jo lige have set, om jeg lige kunne skyde ham. Så. Sådan her, og så kan vi også sige... Health potion, lad os bare droppe den nu. Og lad os få en ekstra en, der gør, at vi kan få mere attack speed, så vi kan skyde lidt hurtigere og sådan noget. Du tager en forholdet, hvis det er meget risky, og så bare fjerne sin health potion, synes jeg. Nej, så begynder vi at skade endnu mere jo. Okay. Jeg ville ikke have gjort det, hvis det var mig. Jeg afhænger af de der health potions. Nu begynder man jo ligesom, nu er det næsten bedre at have nogle items, der gør, at jeg bliver bedre. I sidste ende. Det er de der pæne blomster igen, søske. Ja, det er mega, altså det er mega flot, det her spil. Det er virkelig, virkelig sindssygt, hvor flot det her spil er blevet. Også i forhold til, det er noget, der er online. Ja, altså det er jo meningen, man spiller mod andre spillere, men det gør vi jo ikke lige nu. Er der ikke den her over, der er den her? Det er det der usynlige ned igen. Der er der noget. Der er nogle af de her. Nu ser hvor meget jeg skader. Nu skader jeg sådan 450. Det er næsten på grænsen til at one-shot dem. Ja. Jeg skal se, om jeg kan få fat i... herovre. Er det her, at ham, er de der er der? Ham der, ham skal jeg ikke lege med. Hvad er det helt for respekt? Det er sådan en bossmonster, du kan dræbe, og du får en stor bonus, hvis du dræber ham. Okay. Men fordi bemærkede, det skal du have et hold med på. Det kunne jeg godt forestille mig. Det bemærkede jeg også nemlig, da jeg spillede selv på et tidspunkt. Her, der har vi dem, der hedder Black Buff. Black Buff. Det er i hvert fald det, de giver. Vi har haft red buff, hvad gør black buff? Black buff gør, at du skader bygninger meget mere. Så nu kan vi skade helt vildt meget på de der turrets, de her forsvarsting, de har. No. Jeg vil lige ved at sige, at jeg faldt ud over kanten, men... det er dejligt, at der ikke er noget, der hedder... Ja, jeg tror ikke, du kan falde ud over kanten der. Jeg tænker også bare, at man ikke tager skade af at hoppe meget. Altså hoppe højt, og så falde ned, sådan noget. Det er dejligt. Jeg kan ikke lige spille dig, der gør det. Okay, vi lige kan tage den her. Så. You can do this. Så nu kan vi gøre det, at vi lige kan buffe os selv lidt op, fordi at der er ikke nogen andre, der tager den her. Så nu har vi også rød, hvilket betyder, at vi får endnu mere. Jeg går lige herover. Wait. Så henter vi lige den blå også, fordi så bliver vi nærmest ustoppelige. Du one-shottede bare. Ja. Så den blå herover, den gør, hvis man får mere mana og sådan noget, at man får det hurtigere. Er det blue buff? Ja, det er sådan noget her, man normalt vil i sådan et spil her, vil man gå meget op i kamp om de her buff her. Ja. Okay, så nu har du både rød, sort, og nu har du også blå. Så i cooldown reduction and energy regen, med andre ord, jeg får min evner hurtigere, og jeg får også min energi hurtigere. Så, ups. Så nu har jeg en masse buff, der bare gør, at jeg bliver OP. Dem derovre, ikke? Kan jeg løbe forbi her? Nej, jeg tror ikke, du kan spise det med mit smart liv. Det var ikke så smart. Det var noget, altså, det var noget, der kom forbi til gengæld. Jeg vil bare over til dem derovre lige at sige hej til dem. Er det ikke ved kernen? Jo, det er oppe ved kernen heroppe. Jeg synes, der begynder at komme flere minions. Kom så, kom så. Er det super minions? Ja, netop. Og de er nemlig bedre, jo. LOL! Det lød slemt. Okay, mega games. Okay, så det der er kernen. Den der. Ja. Det er kernen. Man kan også godt se, at der er flere minions. Den bliver ved med, den bliver ved med at lave sådan noget skade. Ui. Så jeg er jo totalt overpowered nu, fordi jeg er blevet feedet så meget. Og den der kerne der skader så mega meget, så den... døde af det dag. Du døde skulle faktisk vente i rigtig lang tid. Du har da slet ikke været død endnu. Hvordan kan det være, du skulle vente i så lang tid? Fordi jeg er så højt level. Nå, fordi det er sådan lidt... Jeg synes, det starter sådan fra 30 sekunder. Men lige pludselig begynder det at blive til 60 sekunder. Ja. Og nogle gange skal det faktisk blive til 70 også. Det var jeg næsten op på et tidspunkt. Så nu skal vi bare have faktisk bare smadret den. Og det er derfor, at man ikke skal dø, fordi det tager alt for lang tid, før man spawner igen. Virkelig alt for lang tid. Men i mellemtiden, mens man venter, så kan man jo begynde også at kigge på ens kart, kan man ikke det? Jamen, jeg har faktisk allerede med kart, ja, det kan man jo gøre, mens man er død, så kan du begynde at opgradere dine items og sådan noget. Det er, så har man lidt tid til lige at kigge på det, og jeg vil sige, de der items, lige nu, der er det meget nemt, fordi at den anbefaler dig faktisk bare, like, hey, det der item synes jeg, du skal tage. Og det er jo rigtig dejligt at vide, men man kan så... begynd selv at finde nye items, man gerne vil have og sådan noget. Og det får man, hver eneste gang man får level, får du sådan nogle pakker med items, og dem kan du så bagefter bruge.
Så der er lidt, der er rimelig mange forskellige. Der er 260 forskellige items i det her spil her, så der er i hvert fald mange items. Eller kort hedder det så, men der er rigtig meget forskelligt. Så der er meget, man kan sidde og bruge sin tid på, hvis man har lyst til det. Jeg ved ikke, hvorfor ham derovre, ikke? Ah, han døde. Okay. Ellers så kunne jeg, vende lige og snipe ham. Åh, det vil altså også... Jeg går lige den måde, at jeg er epic på. Så det er, lidt fedt, man kan gøre de her ting her. Det er et rigtig sådan simpelt, men alligevel avanceret spil, og der er rigtig meget at gå efter i det. Ja, hold da op. Wow. Jeg kan se, hvor overpowered vi er blevet nu. Fordi at robotterne er død så meget til os. Det er også derfor, man ikke skal dø i det her spil her. Fordi du gør andre spillere bedre ved at dø. Du ser, hver eneste gang, vi skader sådan 500 hele tiden. Så nu kan vi smadre den her. Jeg kan faktisk bare lige vinde og takke den. Den kræver heller ikke noget, den er. Sådan der. Jeg tænkte, den var allerede næsten død i forvejen. Ui, ui, ui. Jeg bliver så nødt til at støtte en karakter i næste omgang, kan ja, jeg godt mærke. Ja, den synes jeg, du skal prøve, når... Han er faktisk ikke så svær igen. Han er rigtig nem, ham her. Han er meget simpel, synes jeg. Nå, kom så. Vi har nemlig ikke lyst til at gå ud alene mod den der, fordi ellers så bliver vi smadret. Come my minions, go to the tower. And we will destroy it. We will destroy it now. Fordi jo flere minions vi kan få ud mod den der kerne, jo bedre. Come my minions. Sådan der, farvel. Friendly spamming. Det er lidt ærgerligt, at jeg kunne nakke nogen med dem, men de har alle sammen fået så meget damage nu. Er det alligevel skal meget til, før de bliver genet? Man kan godt se, at der er mange af de her ting, normale spillere ikke vil gøre. For eksempel, det der vil man aldrig gøre, for de stiller sig selv til at dø. De gav, de forærede faktisk sig selv der. Okay, få kernen nu? Ja. Hvis vi lige nakker dem her også, okay. Så vi ikke kan få nogle flere heroes med. Sådan der. Nu kan I få kernen, den er pæn. En pæn kern. Og så nu ligger der stadig masser af appelsiner på gulvet. Det er nok også nogen, vi skal tage. Det er også en god idé. Den er allerede halvvejs nu, til at blive ødelagt. Over halvvejs. Så nu kan vi bare smadre den. Den kan ikke gøre noget længere. Der er for mange minions over ved den. Det er fedt. Og de kan heller ikke gøre noget. Nå, okay. Så på den måde vinder vi spillet. Og... boom! Og der kan jeg godt se, det var ikke så svært. Men hvis du spiller mod rigtige spillere, eller i det hele taget bare spiller co-op mod robotter, så er det faktisk langt sværere, for så begynder de faktisk at ikke lave sådan nogle dumme ting. Så det er, der er en del at lære i det her spil her, hvis man bliver rigtig god til det. Det er ligesom alle andre MOBA'er i det hele taget på det punkt. Ja. Så det er ret interessant, og det er egentlig ret fedt. Så... der skal være plads til alle spil, jo. Og så kan vi så se, når vi så bagefter har lavet runde. Så får vi så level og sådan noget, og der får vi så items, så der kan vi så se... Så får vi items, som vi så kan kombinere og sådan noget. Det er der, hvor det begynder at blive meget, meget avanceret, så det vil selvfølgelig ikke komme der så meget. Der får vi sådan noget, der hedder reputation, det kan du bruge på at købe ting. For eksempel noget, der hedder master chances, sådan noget, du kan lave... Du kan få sådan noget master ting med dine classes og sådan noget, med dine heroes, og så kan du for eksempel få packs og sådan noget, så kan vi se. Jeg fik et level, så kan jeg nu kan jeg lave min egen deck, som jeg kan lave min egen kortkombinationer, jeg har lyst til at have. Og så er der en masse ting. Og så fik jeg også nogle kortpakker. Og der kan man jo for eksempel se, hvis vi lige prøver at kigge. Vi har kortpakker. Der har vi 6 stykker af. Og så kan vi for eksempel se, at der har vi en med 3 kort i. Og der kan vi se, at der er mange forskellige items. Noget, der gør sådan, for eksempel, at du har nogle ekstra, du kan sådan aktivere, når du har lyst til det og sådan noget. Madstone Gym. Så der er rigtig meget forskelligt at køre efter det her spil. Altså det er meget, det kan blive meget dybt, hvis man gerne vil. Hvilket er også en god ting. Fordi at det er også en god ting, at der er noget dybt i spillet, hvis man har lyst til det. Så er der altid noget også at lave på en eller anden måde. Ja. Så hvis I tænker, at I har lyst til at prøve det her spil her på et tidspunkt, så den 16. august, der kommer der en åben beta, hvor alle kan prøve det. Der er et link ned i beskrivelsen, som sagt. Og det er som sagt gratis. Ja. Så det er mulighed for, at alle kan prøve det. Hvis I har lyst til det, så gå ud og prøve det. Og ellers så vil vi sige, jeg håber, at I synes, det var spændende at se. Jeg også prøve lige at forklare lidt om, hvordan det fungerer og nogle af alle de ting. Der er mange ting, men det er ikke så slemt igen, som det lige går at se ud. Og det sjove er jo selvfølgelig, når man begynder at spille mod andre spillere, og hvor man lige pludselig ender med at sidde og bare virkelig bare rigge dem og bare nakke dem. Det kunne være det sjovt. Så vi vil sige, at vi siger rigtig mange tak for os med. Og ja, bye bye! Bye, bye.